En ny style. En kærlighedsstyle. Den tror jeg lige, vi skal rock. Hvad hed hun? Bullseye. Ja. Indrocker vi. Skidegodt. Nu skal jeg lige se, var der noget med... Ja, jeg læste noget på Twitter med, at shoppen skifter. Det er spændende. Kode kønne, hashtag reklame, hashtag epic partner, hashtag alt muligt. Det er lidt spændende. Det må jeg lige se på i aften. Det er sådan midt på dagen, når jeg sidder lige nu her. Jeg har dog ikke tid til at spille. Men der skulle ske noget nyt. Der skulle komme launchpads, hvilket er mega dejligt. Noget rotation, der vi manglede. Og så det der nye engine skulle være kommet. Og hvordan det præcis fungerer, det ved jeg så ikke. Men må ikke finde ud af det i løbet af dagen. Yes. Er der sket noget, imens jeg ikke var hjemme? Ja, det er der. Love and War. Search and Destroy. Og nye skins. Challenge. Oh, man kan få gratis ting. Hvad kan man få? Backboard. En pickaxe. Okay, de lyder meget stille. Mens jeg er ikke stor fan af de her duelies. Nogle sprays. Et rap. Animated. Egentlig meget pænt. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Masser XP. En emote. Jeg er så hot, mand. Det er helt vildt. Loading screens. Og nogle banner-ikoner. Okay. Og så får man... Ja, okay. Så skal man... Plant or defuse bomb in search and destroy matches. Purchase items. Et nyt backbling. Og et skin. Og den tager vi lige bagefter den der. Der. Skin. Det vil udmærket, I guess. Et bundle med challenges, previews, kan man se her. Nå, okay. Så han har... Den er faktisk meget fed, den der. Men udover det... Nej, men ikke der kommer noget federe noget. Jo, der er masser, det er masser af gode ting i sko. Der kommer launchpads. Og så er der kommet sådan et creative game mode, man kan spille. Som er sådan noget Counter-Strike. What? Ja. Så det er jo lige dig. Ja, de har også vundet det sidste mange år. Hvordan ser det? Er deres logo grønt? Nej. Nej, det er det ikke. Det er ikke grønt. Det er Giants jo. Eller Packers. Det er Packers, jeg tænker på. Det er den, jeg tænker på, der er grøn. Det er sådan grøn og så og gul. Er det ikke? Okay, grøn og gul. Ja, det er jo Giants, hvad er det? Giants, jeg kan lige tage dem på, Giants her. Kæft, du flot. Hvad for en af dem skal vi spille? Skal vi spille Factory eller den anden? Det er op til dig. Jamen, vi kan ikke se dig nu, Iske. Du skal lige... Ja, lige præcis. Og Packers, det er... Er den ikke også cool? Nej, det er Green Bay Packers, det her. Ja, det er den, jeg tænkte på. Ja, nemlig, det er Packers. Jeg kan se det der mærke. Giants. Okay. Jeg kan kende det der... Ja. Men hvorfor? What the hell? Det er Patriots, den der. Ja, okay. Ja. Den kender jeg ikke. Hvor fanden er Giants, den? Der er sådan, der hedder Miami Dolphins. Er det ikke det, der er det? Er det basketball? Er det der? Nej, nå, okay. Det er det her. Okay. Så kender jeg ikke flere, tror jeg. Jo. Der er nogen, der hedder noget med Baltimore Ravens. Giants? Den kender jeg også. Jeg har hørt. Kender også Steelers? Nej. Steelers, det er den der. Giants mere end Giants, de hedder... New York Giants hedder de der? Nej, det er Jets. Nå, fuck. Jeg troede også, det var New York Giants, så du lytter på mig, tak. Bare roligt. Jeg kan nemlig se, at de her, de hedder New York Jets. Nej, kunne vi lige smarte. Nej, det er rigtigt. Det hedder sgu da New York Giants. Så er der Giants. To, eller hvad? Ja. Det er jeg stort vildt. Hvordan laver du ikke på os, den der Isco? De nej. Stupid det... Se det, det kunne vi fucking smart. Ja, vi er faktisk. Det er Isco, der er. Man skulle tro, at ham der var ekspert på området. De er så ikke rigtig grønne. De er ret meget... De er så rimelig blå. Ja, de er rimelig blå og hvide. Men navnet. Dem der. Ja. Det er Frankrig. Det er Frankrig, det der. Ja, men de har en udbane, tror jeg, der er grøn. Det er Frankrig. Det er Frankrig. Men jeg har et handicap. Jeg smider plaster på min pegefinger. Ja, det havde jeg også sagt. Wow, skader. Det havde jeg ligesom også sagt. Min højtaler, det er ikke så godt. Hvordan? Det er det, du har skært dig selv på en højtaler. Jeg skulle højtaler, fordi vi skulle have en lille trådløs netværkrouter op. Og så skulle jeg flytte min sådan kæmpe subwoofer, og så skar jeg mig på den. Jeg ved ikke, hvordan. Er det en papirs højtaler? Man har... Hvad er det her? Nogle penge. Man har købt Shield. Ah. Shield også, ja.
Og man kan få shield. Skal vi ud og pickaxe eller hvad? Det prøver. Hey, du har en, du har. Ja, og du har en pistol. Jeg har en pistol. Ja. Lige. Jeg nader bomben. Han er død. Hvordan er det ikke med løgn? Hvordan er død her, det ikke? What the fuck? Jeg sprang ham i luften. Vi er lige at få Jesper med. Skide godt. Nej. Åh, sådan. Ja, ja. Oi. Det er kun I sgu da, det skal. Jeg har. Men er den i shoppen nu, den der sådan her? Nej, vi havde. Nej, men der kommer en ny style til den. Det er bare, hvorfor han brugte et andet program der. Det var bare lidt nysgerrig. Hvad bruger du? Jeg bruger VS. Okay. Hvordan vidste du, han brugte et andet program? Jeg så hans video. Og sagde han, at han havde hans andet program crashed, eller sådan noget, det fik til at skrive. Oh, exposed. Ja. Jeg er stor fan af Sargimse. Jeg har også en Sargimse t-shirt. Jamen, jeg overvejer det også. Ja? Det fik jeg en god ven, så. Jeg vidste faktisk ikke, den fandtes. Fucking number one supporter, Kønne. Ja, det er nemlig. Hvor er du henne, Kønne? Biggest fan in to. Det er mig, der står. Er det dig, der er? Nej, du. Nej, tror jeg. Ej, fuck. Den er faktisk overrasket. Hvor er du henne? Nej! Han har lovet ham der, du har optaget. Har fundet en busk. Det der er bedst. Han ramte 25 skjold ham op på midten der. Prøv at nade ham. En der er cracked op på skibet. Åh, Connect. Det er busk af. Ja, ja, men det er jo det. Det er jo mit rette element det her. Der er to bag os. Okay, det er vores. Og de dropper deres våben. Det er ham fra sidst. Eat it. Wait, hvad var det? Jeg kan smide en af jer. Der er også en hen i, jeg tror det der spår. Ja. Wanted. Jeg vil lige ramt og spår. Han er ramt 142, du. Jeg vil lige plante. Hvordan planter jeg? Plant bomb. Og de to der, hvad? Jeg har plantet bomben. Åh, oh, de er døde. Begge to. Ah, okay. Jeg fik den ene. Helt vildt. Ding it. En sniped. Oh, jeg blev laseret. Oh no. Andrea. For helvede det der. For helvede, Andrea. Det er det her spil, vel? Nej. Jo. Jeg har fugget skide godt, jeg har fået Andrea. Hvem får jeg en granat her? Hvor kan jeg? Der er en granat lige over morgen. Hvad laver han? Jeg ved det ikke, han døde. Sådan kunne man også gøre det. Fiver! Han er i Fiver! Åh, han er en god, good boy, ham der. Nej, så, jo, du! Så er det bare vores teammate, som er en cunt. Ej, nu skal du ikke komme op igen. Ej. Ballpass. Du er i level 67, så har du. Jeg er ikke i level 67, så tænker du? Ja, da. Du er level 67, what? Det er det, jeg tænker. Hvorfor er du så højt level? Mm, det er fordi, det er nemt at få XP. Hvis vi ikke dræber om inden 55 sekunder, så vinder vi også. Jamen, det er det. Åh oh, nej, han er død! Åh oh, no. Åh oh, no. Åh oh, oh, no. Åh oh, no. Åh oh, no. Launchpad, der kan man ikke. Man kan ikke lave den der rampe ud, og så sætte det floor over rampen sådan længere ude. Hvis man gør det, så falder man ned og dør til fall damage. Det har Jesper prøvet rigtig mange gange. Det testede jeg lige i dag. Ja. Og så synes jeg ikke, jeg kunne læse pick-up-boggen, den er vel stadig ikke fixed. Hvis vi den der jorden er giftig challenge, hvis vi lavede den i dag i stedet, hvor jeg tror, det havde været meget nemmere. Det tror jeg også. Jeg tænkte, oh, jeg tænkte også med launchpad, så tænkte jeg, åh, det er nogen, man skulle lave jorden og gift. Ja, så man ikke skal til at bruge 2000 mats på at rotere. I creative med fall damage på, der kunne man godt gøre det med at sætte floor, så man kan tage sniperen frem og no-scope og ikke tage fall damage. Men så prøvede jeg det to gange ind i normale games, der døde jeg begge gange. Eller tog fall damage den ene gang. Men har du prøvet det tre gange, Jesper? Ja, nej, det har jeg ikke. Nej. Jeg vil bare sige, jeg hopper ikke først. Jeg tager den for holdet, jeg tager ikke. Okay. Okay, jeg blev jeg er død. Så blev det bare... Ja, der er både ved ind i midten. Ja, der var to mand, der var lined op. Det gjorde ondt, det. Personen bare lige har taget hæppen af, ikke? Og drejet sig lidt. Ja, og hånden den er forsvundet. Jamen, det er jo fordi, det er en ny pose, ikke? Åh, oh, ja, okay, okay. Okay, nu må du lige... Han har også en guldskarm, der. Og en guld sniper. Så kønne. Ja. Alle billeder, hvor der kan hænder på hænder, så er de nok uden hænder. Nej, men det er jo... Ej, det, ja, det er faktisk rigtig dumt sagt. Ja, så er vi på vej. Han var her nok. Han er nok nu. Om den anden, han har skjold, er også her på. Bam! Yes, kus kort! Åh, oh, shit. Sakkes kort. Nå, no, tak i sport. No. Men jeg ved ikke lige, hvor de kommer til andre. Jeg blev one-bested. En grøn farmer. Jeg vil så godt se det. 100 til 0. GG. Der er launchpad. Jeg ved, at der er så mange træer i Weaving Woods, at der er launchpad, så man kan gå ud af dem igen.
Dirty, der fandt jeg to pakker. Jeg er med på Weeping. Jo, jeg lige skal helt til Dirty. Helt til Dirty. Vi skal Dirty Boots, før vi tager til Dirty. Ja. Hvad har du siddet fire mand nede i det røret her? Der er en launchpad her. Oh. Oh, der er en, de har sat nogle ting. Den er sat. Er der, det er en launchpad, der er sat. Nå, så kan de brugt den på launch, ikke? Ja, det tæller vel... Nej, det tæller ikke rigtigt. Så kan jeg vores egen. Det er jo lidt, den ikke er sat højere op, så kunne vi have testet det der. Jeg tror måske, jeg er spottet. Så vi finder ud af det senere. Ja. Og der er en, der står med en båd og gerne vil være træls. Men jeg har ikke rigtig match. Ej, jeg er faktisk launchet. Og han er ikke død, tak. Ligner ikke, der har været lootet her. Så må der også være et launchpad. Ja, i sniperskud. Jeg har fået. Okay. Vil du have flere? Tag alle de headshots, du kommer til at ramme. Så skal han så ikke bruge så mange. Nej, så er det... Så det indikerer faktisk, at han rammer rigtig dårligt, og han skal bruge flere sniperskud. Det er faktisk ret ondt, det der. Ja, det synes jeg også, det er lidt ondt. Den havde jeg ikke tænkt igennem. Nej. Lige tænk på Iskos følelser en anden gang. Altså, hvorfor er der ikke noget launch pad? Jeg ved ikke, vi har nok ikke været i alle huse endnu, men en. Ej. Der er en mere. Der er en mere. Han er den, der laser. Her ligger vi jo fint. Fire på jorden. Ja, her ligger vi jo hygger. Der er en tilbage. Nå, what? Bring it, mate. Ja, okay. Han bliver rigtig glad for min 13 rockets, tror jeg. Tror jeg også. Så, pickaxe! Nej. Nej, jeg kom sammen lige sammen op. Han havde launchpad. Nej, drenge hurtigt. Oh my god. Nej, jeg har det, drenge. Det er sindssygt ikke at fikse auto pickaxe. Jeg har et launchpad. Jeg nåede at bruge det, drenge. Åh, den værste timing at tage op på. Silo, han nok. Ja, det går ikke. Jeg går lige ligesom ham med op, når jeg... What? Jeg tænkte... What? Er det den eneste, du har? Okay. Skal vi gøre? Jeg har også en shotgun. Nå, det er bare ikke så sjovt. Oh, tricks. Okay. Nu er der nu. Yeet! Det er jo satan da. Okay, nu er vi testet tre gange. Jeg tror på det nu. Sætter det her. Yeet! Ren arm 130. Åh, yeah. Oh, flyver ind bag træet, den ser de andre komme. Hvad så, mate? Yeah, nummer 2. Well. Ja, yeah, det kunne godt være bedre skud, det der. Hvor er han ikke død? Han er ikke HP om der. Han sætter en trap. En nok, nice. Det. Ja, Og en til launch. Jeg har en launch. Oh, nice. Nice. Hvad er for? Jeg er i hovedet på et par stykker her. Det var rigtig akavet, det der. Hjælp ham! Oh, gadunk! Jeg havde 0 match, så jeg gav ham ikke noget. Men det kan godt være, han havde. Okay. Yeet! Hole in one! Ej. Du kan sammen den anden her rocket. Og du har selvfølgelig rigtig match, så... Never mind. Er de wrestled? Det tror jeg. What the fuck? Nå, det er lige meget. Ej, lige en til Rocket havde været fedt. Ja, det havde været god der. De kan ikke have meget liv. Jeg tror ikke, han kunne kravle så langt. Det nej, jeg troede heller ikke. Det er også det, jeg forvirrede mig lidt. Jeg tror, de har begge to big shots. Nej, wait. Han prøver at rest der. Han prøver at rest nu. Det er sådan, at det lyder, som om der var to, der kravlede rundt. Eller, i rundt. Oh, ej. No. Oh. Yeah. Det lyder virkelig, som om der var to, der løb rundt. Jeg forstår ikke. Ja, jeg synes også, det lød mærkeligt. Ja. Okay. Jeg tænkte, nu har de fået wrestled, og så går jeg, så hører jeg så, at de begynder at gøre det igen, og så får jeg ramt den forkerte. Så får jeg ramt dem, der lægger ned. I can't do this. Why is it not working? Er det der, har de queenskin? Er det gratis køn? Nej. Fuck. Bloom. Virker ikke. Åh, gør hans, han dobbelt. Okay. Fedt. Yeet, kunne. Very nice. Ja, der var en på en controller. Jeg ramte et skud med min blå AR, og han misede ikke et eneste skud med hans. Famas, så...
Ja. Det er dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Godt at høre. Mm. Ellers kan det sgu mærke i dag, men lige det der, det er lidt ærgerligt. Og han er back. I am back. Back nej. Again. Oh, yes, hvor is it? Åh, oh, jeg ramte ham lige 54 headshot. Kan du... Ja. Jeg så hele time lige der ved at rebootet med Jesper Snipes. Fald jeg yeah, kæmper, men der er meget... Biodidups. Han er noget ikke lande ham der, du havde at se det. Kom igen, mate. What the fuck, hvor fanden? Øj, han landede lidt op på containeren. Sneaky bitch. Holy shit, ham. Okay, jeg har hørt om ingen lande. Hvad har han i våben uden harpoon, ved vi det? Okay, her kommer jeg. Oh. Han har en RPG som secondary våben, jeg tror måske... Han nakkede sig selv, det gjorde han også lidt. Se, det er jo... Ja. Det er jo, hvad der sker og sådan noget. Han er muligvis ikke kønne. Nej, nej. Han har muligvis ikke. Nej, han er slidt. Knocket. Så en til, han har været RPG. Han havde en bedre RPG end en end grøn. Var du bare blevet ramt? Hvad er det? Nå. Så var det her. Oh shit. Oh. Er du sindssyg, Nate, den der? Ja, den sad godt. Vi skal til Frenzy, og så skal vi være nede i marken og have et launchpad. Og så når vi sniper ind på huset, så bare launch 4 mand op. Det bliver godt. Interessant teknik. Ja. Tak, hvorfor er det egentlig, du ikke aldrig lander 50-50 eller nogen den der kist? Ja. Yeah. Jamen, jeg kan ikke finde ud af at lande deroppe. Nå. Nej, det gør han ikke. Au, au, au. Kom igen, mate. Skaldet. Mate, du er med. Han er... Ja. Han er skør. Han er skaldet. Nice, jeg vil have på nu. Er der ikke noget skjørn? Ej, jeg forkert skrevet den sat, den shot, det. Det var ikke... Ja. Kalkuleret. Overhovedet ikke. Ja, et HP. Skide godt. Skal vi leave, så I skulle komme med igen? Det kan vi også gøre. Vi kan få nogle launch. Jeg nader mig selv. Whee! Var det godt med noget mad? Her kommer han discount. Ej, undskyld Isko. Var det god mad? Det var fint. Nå, du var. Klar på. Den er 1-1. Er du klar, Isko? Yes. Har du ikke sådan en knap, der hedder Recent Used Emote? Det kan man slå til, så den du brugte sidst, så kan du bare trykke på den knap. Åh, det skader man med have, så. Det går ikke så godt for nogen af os. Jeg ved ikke hvad chancen er, nok samme chance som at finde en launchpad. Åbenbart. Så er ikke særlig stor. Ja. Ej, så har Jesu, ej. What a shit en gamer. Åh, helvede. Oh, yeah. Wow. Det her spil hedder mig. Wait, han har fået skønt om han. Han er nok ham, det er Johnny Depp, der jeg nakker der. Men for fanden, når det er bagfra, der er beskudt. Der er et til hold. En, der hopper i hovedet på mig hernede. What? Løber et hold. Okay, what? Der er et andet hold begyndt at skyde. Nå, jeg er bare altså ikke bagud. Han havde skjoldt ham der. Hun er launchet. Oppe. Tror jeg. Launch. Det er vores. Det er sådan, for det. Ja, den er her. Yay. Nej, de skyder. Nej, de skyder. Noget. Okay, så kommer jeg tilbage. Åh, for. Au. Okay. Au. Der er en på controller, drengen. Pas på! Jeg ramte ham 22 på gangen. Der var en trap der. Nej, så for... Hvorfor er der en trap der? What? Kom frit frem, lille svinehund. Jeg kan godt, du skal bygge ud over vandet, Sakke. Måske. Prøv at skyde nogle battles. Hvor han sidder der? Jeg er også klar med no scope. Jeg er nok til at bruge lidt match først, tror jeg. Nej, det er pussy move, kønner jeg godt ud over vandet. Det er rigtigt. Åh, for satan. Åh, det er easy snipe, det der. Donk! Dong. Åh. Thank you, Sackensfro. Han byggede Paymark. Det er not cool at box der, det er ham, der laser dig. Ham der controller, man. Åh, okay.
Nej, vi taber ikke den her. Jo. Han er minis. Og han er på controller. Den er tabt. Ej, Jesper har den her. Nice. Ja, dunket. Det var præcis altså, det der skete. Han gik fucking et minut uden at bygge. Og så en sekunde, jeg hopper ned, så er han selvfølgelig boxed. Oh, man, are you okay, me mate? Ja, jeg finder sgu ingen launch pad. Det kan jeg godt fortælle jer. Er det Iskov eller Kønne, der får den? Play your bets. Ja. Easy. Iskov, du kan stadig nå det i dag. Der er en ny deltager. Ej, han fik noget for dig. Nej, det kan jeg ikke nå det. Du er blevet skidt på, Isko. Vi har fået en ny fire, mand. Kom igen, du er sat af holdet. Jeg har ikke engang imod den, mand. Hvad har du da? På herude i militærbasen, der kan vi gå ud bagefter. Der ligger bare fem lovenpæs lige der. Der er dit fucking militær. De må da have. Det lyder som om, der får et tærkeligt knib. Jeg snakker om, jeg kan ikke huske, hvad fanden hedder. Militær. Sådan en militær. Det er totalt militær, ja. Sten og Saki. Han hedder Saki, det er rigtigt. Ja, i ja. Kom lige der en gang. Skal du synes, at det er et floor? Okay. Ej, drenge. Okay, det glistede det der. Det... Jeg kan ikke hoppe. Nej. Jeg sidder fast imellem. Vi har mistet Isko. Så sat. Jeg tror, du skal bygge væggen. Jeg tror ikke, du skal edit jeg den. Jeg føler, at jeg stod af, så skal vi høre. Ja, sådan der, nu kan jeg. Yeah. Jamen, jeg prøver at finde lortspadet, det går dårligt. Man kan kun sådan bestemt altså. Ja, den her, ja. Nå, okay. Den virker den her. Jesper, han har løjet for os. Nu hopper bort, det havde været godt. Ja, der var ikke lige... Nej, vi kan ikke stole på ham mere. Lyver helt vildt. Der er en test, men der kan den ikke være. Nej. Der var en rocket launcher. Okay. Du har dem. Øj, et noskop, du kunne have været det der. Og airdrop. Nej, altså det er bandage bazooka, der ligger der. Sådan noget lille. Hej. Pistol, den er fantastisk køn. Han 30 hvide på en. Nok i man trap, jeg nok i to. Nokket en. Nice. Vi laser ham! Pickaxe! Bare blive ved med at spray! Nå. Han er nok bedre. Han kunne komme ind ud af toilettet. Jeg blev lige sniped. Det kunne godt være, at jeg lige skulle få mig siddet for meget stille i den båd, det. Det kan jeg godt. Der er to nede på jorden. Det er rigtig godt, når vi, bliver spli. Nej. Okay. Hvad foregår der? Drenge! Jeg kigger ikke en sekund, så hvad? Vi stod højt op. Rocket ride. Og så Jesper han med rocket ride, og så jeg døde af fall damage. Han sprang sig selv, I skulle stå på rammen, også død. Ja, jeg ramte også af fall damage. Jeg nåede jo connect. Det var... Kæft, det heller ikke, at jeg var alene, dreng. Åh, det var sjovt. Nogen, der vil have en rocket launcher. Det går vi skal gøre fra jorden af fremover. Han slørte det i stedet. Jeg kan ikke pull, kan vi nå det herovre? Good ride. Ja, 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 dagen det går galt. Hvor skal jeg stå igen? Nu alle sammen. Ja. Her. Ah, okay, kom. Ej. Okay. Ja. Ja, ja, ja. Du har ham deroppe, baby. Du har ham. Ja, ja, ja. Kom så. Han knocked. Nice. Jamen, det var ikke et clean snipe skud eller noget, men... Nej, men... Er det du? The ultimate battle royale experience. Eliminate a pole... Jeg fik en achievement ved at nakke en, mens jeg rocket ridede. Fedt. Ja. Oh, jeg har ikke blevet mat. Jeg er død. Nej, nej. Det er der, jeg er skudt. Hvor er du henne? Der. Har du en match? Jeg er 300. Jeg så uendelig ud af fattigste væk. Kalkuleret. Jeg så uendelig meget af de ud af fattigste væk. Den rammer ikke. Okay, jeg kunne lige drenge. Jeg kan rocke de igen dem derovre. Tak. 60 OP derinde. En skaldet. Han er nok. En tilbage. Lige på jorden hernede.
Den sidste. Vældig nice. Vældig nice. Vi så folk bruge launch pads. Vi døde tre mænd til en rocket. Skide godt. Det er småt ting. Ja, det er hvad der sker. Det er sådan noget. Det var dårlig timing for at sige det.